Jeg har tænkt mig at få et fritidsarbejde, og så var jeg inde og kigge på, om der egentlig ligger nogle fritidsarbejde her, hvor jeg bor. Og så jeg, at der om et par måneder åbner en McDonald's. Here comes the money. Money, money, money. Og så tænkte jeg, det kunne egentlig lyde meget godt, fordi der er ikke nogen McDonald's ellers i lokalområdet. Så det er den første, der kommer. Og så har jeg tænkt, så vil jeg godt ind og ansøge. Og så jeg, det bare noget lidt anderledes inde ved ansøgningen, end det plejer at være. Fordi de beder nemlig om, at man skal lave en videoansøgning om sig selv, og sådan, hvem man egentlig er. Og så tænker jeg, det har jeg ikke prøvet før. Jeg tænker også, det er jo lidt ligesom, tænker jeg, at en YouTube-video, sådan i mit tilfælde, så bestemmer man bare ikke selv endnu, hvad man skal tale om. Men ja, jeg synes bare, det var lidt anderledes, og ja, jeg glæder mig til at prøve det. Og så nogle spørgsmål, man skal svare på, når man skal lave sådan en videoansøgning. Og det er jo nogle om, hvordan man skal beskrive sig selv. Og man ved jo godt, sådan, hvordan man er, men det er også lidt sådan at skulle prøve at beskrive sig selv. Og så foran kamera, fordi det kræver altså også alligevel lidt at turde stå op, eller sådan filme sig selv, tale. Og ja, så jeg er i hvert fald rigtig spændt, om de jo faktisk skal bruge det, jeg nu kommer ind med, hvad jeg kan bidrage med. Så det er jeg spændt på, hvad de egentlig sådan, om de er tilfredse, eller om de vil have nogle andre. Sådan som man skaber en god holder, det er, at man, for det første, at man taler pænt til andre, man respekterer andre, som også selv vil. Måske har jeg faktisk også en lille fordel nu, hvor jeg søger arbejde på McDonald's, fordi i 8. klasse, der var jeg nemlig i erhvervspraktik på McDonald's nemlig. Og ja, jeg synes dengang, at det var rigtig fedt, og der var mange unge mennesker, og højt tempo og varierede opgaver, og det er også blandt andet en af grundene til, at jeg vil ansøge på McDonald's. Og så er der måske nogen, der tænker, jeg har jo hundelufter som fritidsarbejde. Jamen, det havde jeg også indtil i marts gik den hund, Rex der, han gik bort, og ja, det er super ærgerligt, men man bliver også nogle gange nødt til at kigge fremad, og ja, så nu tænker jeg, nu prøver jeg det på McDonald's, og så ser jeg, om det går. Og hvis jeg nu ikke får jobbet på McDonald's, så er der jo nok en mening med det, og så må jeg prøve at søge noget andet. Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money.